Den næste dessertopskrift til ramadan bliver den her lækre cookie bar opskrift. Jeg har fundet opskriften fra hyggecooking.dk. Jeg har bare lavet den lidt anderledes, men jeg har fulgt den en til en, udover at jeg har brugt 3 forskellige chokolade. I min brugte jeg mørk chokolade, hvid chokolade og mælkechokolade, og min mørk chokolade var faktisk med saltkaramelsmag, så I kan sagtens prøve at købe de mørk chokolade med smag. Det her er min absolut yndlings cookie-opskrift. Jeg bruger den altid den samme base, som man kalder det, den samme dej, og så personaliserer jeg selv, hvad jeg putter i. Prøv at se, hvor lækker dejen er. Den er så god. Ja, jeg har prøvet at spise det ren. Jeg ved godt, det er ikke så godt. Og så skal den bare i ovnen i cirka 20 minutter. Det er virkelig en nem opskrift at følge. Og prøv at se, hvor lækker den ser ud, når den kommer ud. Da jeg filmede den her video, skulle jeg bruge den til en fødselsdag, og jeg havde brugt hvid chokolade til at lave de her bogstaver, og så dryssede jeg noget lyserødt krømmel ud over, og så brugte jeg resten af det smeltede hvide chokolade til at lave de her vivler, eller swirls, eller hvad det hedder. Så den lavede sådan en ramme for teksten, og så skrev jeg faktisk bare happy birthday, som I kan se, det blev rigtig fint. Og jeg tænker, man kan også skrive Ramadan, eller Ramadan Karim, eller Ramadan Mubarak, eller faktisk inden du har lyst til en god bedring, eller hvis du giver den til gave til en, eller bare fordi, whatever. I kan virkelig personalisere teksten, som I har lyst til. Men I kan også bare lave dem sådan her, og så bare skære dem ud i sådan nogle firkanter.